Hej alle sammen. Hjertelig velkommen til den her video. Hej alle sammen. Hjertelig velkommen til den her video, og hjertelig velkommen til mig og Sofies kanal. I dag har vi... Og det lugter gylde. I dag har vi to gæster med. Trine, som jeg har set før, og hun hedder Katrine, og der kom sådan navnet Cattyface. Ja. I dag skal vi lave en der også. Ja, hashtag 3. Vi har fået nogle spørgsmål på Instagram og Snapchat og sådan noget, så yes, lad os bare se komme i gang. Altså, vi har fået spørgsmål, men... Og vi har bare screenshotet, for det var på Snapchat. Ja, men så vi har bare lige stillet alle tingene frem, så vi ikke tror, vi ikke har fået spørgsmål. Okay, vi starter med at børste tænder med kakaopulver. Vi gør det ikke med tandbørste, fordi at den er lidt... altså bliver det nok lidt ødelagt. Vi gør det bare med fingrene. Bare ind med det. Altså, det blev nok bare lidt mere til spist kakaopulver i stedet for... Det er fordi, det var meget svært at få grineflip. Man kunne slet ikke gøre noget med det. Nej. Så nu skal vi gøre det med chili. Og det her det er chili, og det er, det er bare sådan noget chili. Ja. Ej, jeg kan så ikke lide det. 3, 2, 1. Okay, jeg kan godt sluge det. Jeg sluge det. Ej, ikke mere. Det er stærkt. Oh my god, jeg græder igen. Har I ikke noget mælk i det sådan noget? Jeg skal have noget mælk alligevel. Det skal jeg også. Okay, det var godt nok lidt slemt. Ej, okay, nu skal vi have vand i hovedet, mens vi putter mel i hovedet. Så vi starter med at bare putte vand i hovedet. Ej, det er lidt ubehageligt. Ej, det kan jeg ikke lide det her. Hvor er jeg med? Ej, det er ubehageligt. Det er julemand, Trine. Ej, det føles som sådan en... Ej, ens læber. Ja. Helt hvid. Du har sådan en rynker her, Trine. Hvad er det? Okay, vi tager en skefuld smør. Okay, det er virkelig klamt det her. Og så har de ansigtet i det hele. Ikke så rart. Okay. 3, 2, 1. Okay. Hvor er det klamt. Kan man godt se mig, hvis jeg sidder sådan her? Nej. Okay. Nu kan jeg holde op. Ej, Trine. Det var så selv for den her video. Tusind tak fordi I så med, og så må I meget gerne give den her video et like, hvis I gerne godt kunne lide Trine. Advokat. Og Cattyface. Så må I meget gerne, både. Like og abonner og kommenter, hvis I har lyst til det. Hej hej! Hej. Det var forfærdeligt det her.